Jeg er økologisk landmand, fordi jeg ikke bryder mig om de der forskellige sprøjtemidler, man bruger i landbruget. Så kan jeg godt lide mangfoldigheden i vores produktion. Det er skønt at arbejde med noget, hvor vi er sikre på, at der ikke er sprøjterester i de produkter, vi sælger til forbrugerne. Skiftekær Økologi er en familieejet virksomhed, som vi har haft siden 98. Det er Marie, min kones fødehjem, vi har overtaget der, og det bliver så lagt om til økologisk. Vi dyrker en masse forskellige grøntsager, kartofler, løg og rødbeder og forskellige slags kål og hokkaido-græskar. Jeg går ofte ud med kartofler for at se, hvordan deres tilstand den er, og få set ordentligt efter, om de mangler gødning eller om de mangler vand. Man kan ikke sidde ved et skrivebord og tro, man kan styre alting. Økologi det er rettidig omhu, og det er rigtig vigtigt. Jeg er opvokset i et frilandsgartneri. Der havde vi nogle kemikalier, vi brugte til nogle forskellige kålplanter, som man gjorde for, at ikke det skulle gå om i planterne. Og der kan jeg huske en gang, hvor vi har fået et nyt kemikalie, hvor der var en af vores elever, der blev dødssyg af. Så da jeg blev ældre, så tænkte jeg, at det ville jeg ikke være med til. Så jeg har taget en akademisk uddannelse som agronom. Og allerede dengang var jeg helt overbevist om, at jeg skulle være økologisk landmand. Så i 88, der begyndte vi at dyrke økologisk, og det har jeg så gjort lige siden. Vi dyrker ca. 160 hektar økologisk, og vi håndterer ca. 3.000 tons kartofler om året, hvor en del kommer op fra Fyn, men hovedmængden kommer her fra øen. Så har vi en stor løgproduktion. Vi dyrker ca. 800 tons løg, som vi sælger. Så det er en forholdsvis stor virksomhed på den her lille ø. Vi producerer varerne færdigt, det vil sige, at vi vasker, snitter og hakker og gør tingene klar til pakning og sender dem direkte til primært Coops butikker. Og så har vi en række andre kunder, lokale restauranter og op til engrosfirmaer på Grøntorvet osv. Og vi har udviklet rigtig meget på vores energiside, der vi har møller stående her på gården. Og blandt andet har vi sat et stort anlæg op til tørre løg, som så kører på el. Hvis det blæser hver eneste gang, vi varmer løg op, så bruger vi kun vedvarende energi til tørringen af vores løg. Og det er en meget, meget stor forskel fra de andre løgproducenter faktisk i Danmark. Så har vi et andet projekt, som kører, der hedder Økologi i sporet, hvor vi prøver på at dyrke grøntsagerne og kartoflerne i samme bed hver år. Altså, man kører kun i nogle faste spor. Det er ud fra sådan en GPS-teknologi, så kan vi faktisk undgå at træde i bedet. Og det betyder, at man får en meget større mikroflora og fauna i jorden. Og det smitter så af på afgrøderne, som så bliver bedre og smager bedre. Ja, så vi har oplevet omkring grøntsagsdyrkning her på øen, at vi får nogle særlig gode smage frem i vores grøntsager. Og især kartoflerne, der har vi oplevet, at folk de kommer kørende langvejs fra for at købe og spise vores kartofler. Jeg bilder mig ind, at det er det der terroir-begreb. Og det er et begreb, som man kender fra Frankrig, hvor man kan skelne de forskellige vine fra, hvad for en lokalitet de er dyrket på. Man kan smage værdien af vores arbejde, og det kan jeg godt lide.